mit navn er Christina Jørgensen, og jeg stiller op for Dansk Folkeparti til kommunalvalget 2013. Jeg er glad for, at du vil lytte med nu, når jeg alligevel fortæller lidt omkring socialpolitik. Min holdning er, at ingen, der lider af fysiske eller psykiske mangler eller på nogen anden måde udsatte, skal lades i stikken af samfundet. Jeg vil derfor arbejde for, at handicappede skal sidestilles med personer uden handicap, og de skal derfor også kunne tilbydes tilpassede uddannelses- og boligforhold, gerne med jævnaldrende. Fordi handicappede, der har en interesse i at komme på arbejdsmarkedet, skal de også naturligvis have mulighed for at gøre det til afpassede forhold til arbejdsgiveren og dem selv. I forlængelse heraf skal forældre, der har handicappede børn, naturligvis også have en masse støtte fra samfundet, hvis de ønsker det. Et andet rigtig vigtigt emne for mig er ældreplejen, som vi hos Dansk Folkeparti i Kolding de senere år har optimeret helt gevaldigt. Det ønsker vi naturligvis at fortsætte med, da vi i allerhøjeste grad vil arbejde for, at de ældre skal tilbydes trygge og gode rammer i deres alderdom. Både på plejehjemmet, men også når det handler om gode, velfungerende ældre og hjemmepleje. Jeg vil hjælpe med til, at vi i de kommende år arbejder for, at ensomheden blandt ældre minimeres, at serviceniveauet højnes og at aktivitetsudbuddet udvides. Vi skylder den ældre generation så meget af vores nuværende velfærdssamfund, at vi slet ikke kan være andet bekendte, end at give dem så mange af de frugter tilbage, som vi har kunnet høste på grund af dem. Jeg håber, at du derfor vil sætte dit kryds hos mig til kommunalvalget 2013, og derudover vil jeg sige tak for din tid.